Der var både besøg fra kronprinsesse Mary, uddannelses- og forskningsministeren og underholdning fra Pernille Rosendahl på Glyptoteket i dag. Og det hele var til ære for de her. I dag fik de fem forskere nemlig overrakt den prestigefyldte eliteforskpris af kronprinsessen. Med prisen følger der 1,2 millioner kroner, hvoraf 1 million skal gå til forskning. Men prisen handler om mere end det. Så jeg tror egentlig, mere end det er pengene, som dog kan bruges til noget, komme ud og rejse, undersøge flere ting, sådan noget, så er det æren. Og det skal vi også have modet til at sige. Det er enormt ærefuldt, og det er fantastisk, og vi vil gerne sætte pris på den helt fantastiske præstation, og det er det, der sker her. De fem prismodtagere har også alle store videnskabelige præstationer bag sig, inden for så forskellige felter som datalogi, arkeologi og molekylærbiologi. Og for dem var prisen et vigtigt skulderklap. Jeg er enormt beæret over at modtage Eliteforskerprisen, som jo er en af de største anerkendelser inden for Danmark, som man kan få for den forskning, man har udøvet. Og jeg synes jo, forskning er jo meget ofte hårdt slid, som ikke nødvendigvis kaster noget af sig. Så det, jeg har fået den her pris, det er noget, jeg vil kunne bruge aktivt og tænke på, især i de perioder, hvor arbejdet måske er lidt mere op ad bakke end andre tider. Vi gør det mere synligt, de ting, vi laver, ikke sandt? Og så vil det som sagt måske også hjælpe på, at vi kan tiltrække nogle flere forskere ind til det forskningsområde. Og det vil være rigtig, rigtig glad og rigtig godt, ikke sandt? Og de 1 million kroner til forskning skal der også nok få ben at gå på. Dem vil jeg bruge på at købe nyt laboratorieudstyr. Specifikt tænker jeg på at bruge de midler, jeg får fra Eliteforskerprisen til at ansætte en yngre forsker. Konkret har jeg tænkt mig at udvikle teknikker, som ligner det, som Nobelprisen blev givet for i kemi her i efteråret 2014. Jeg kan få foretaget nogle analyser, der er meget dyre, som er en del af det store udgravningsprojekt, som jeg leder i Jordan. Nogle af mine PhD-studerende, de drømmer om at få et job på et topuniversitet, og så tror jeg, jeg vil bruge de her penge til at prøve at hjælpe dem til at give dem lidt ekstra tid. Men inden de fem forskere skal på indkøb, skal de fejres på behørig vis.